med 31. Okay. 741 Ja. divideret med 31. Så skulle man lave, var det ikke sådan, så skulle man lave sådan en lyn, og så jeg kan faktisk ikke vender det. Var det sådan her det vendte? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke. Jeg sidder her og prøver at trække tid. Jeg kan ikke dividere. Og det tror jeg, de færreste af os, der kan altså dividere i hånden. Og det oplevede en matematiklærer fra Billund også på egen krop, at hans elever simpelthen havde så svært ved at dividere med de metoder, som fandtes. Og så fandt han på noget smart. Lige præcis, fordi David Lamhauge fra Billund, han gik altså i gang med at tænke på en metode, som måske kunne gøre det lidt lettere for hans elever at lære det her pokkers division. Og det skal jeg ellers lige love for, at han opfandt. David, godmorgen. Og velkommen her i København og i Tivoli. Ja, du har kørt hele vejen fra Billund for at være med her tidligt. Nu står vi og siger det her med, at det var så pokker svært for os at lære at dividere dengang. Og det har du jo sådan set også oplevet. Hvad er det, du har mærket hos dine elever? Altså, hvis vi tager den gamle måde, det som du nok prøvede det over, så er det sådan, det er lidt langhåret. Der er så mange ting, man skal. Jeg ved ikke, hvordan alle mulige andre har lært det, men vi satte sådan en streg hen over tallet, og så sagde vi 4 op i 5. Nu tager vi 5 og 76, det er det med 4. Okay. 4 op i 5, det er en engang. Okay. 1 gange 4, det er 4. Skal man ned med det? Så siger du 5 minus 4, det er 1. Så nu har vi både divideret og ganget og trukket fra. Og nu trækker vi ned. Dividere, gange, trække fra og trække ned. Okay. Ja, 4 op i 17. 4. Og det er 16 så, ja. 4 gange 4, det er 16, ja. Og så bliver det 1, når vi trækker fra. Trækker 6-tallet ned. 4 op i 16. 4. 4 gange 4, 16. Og så er det 0. Og så er vi færdige, så går det op. Og så har du altså en motorvej af tal her, før vi nogensinde nåede frem til 144. Ja, og nu skal jeg jo ikke tale for alt for mange, men jeg forestiller mig, at de fleste af os, vi er jo ikke nødvendigvis småt begavet, så hvorfor er det så, at vi har så svært med det her? Jeg ved det ikke. Altså, det er lidt rodet stillet op på en eller anden måde, tror jeg. Og så er det med at dividere gange, trække fra og trække ned. Der er meget at holde styr på. Ja. Og så var jeg tænkt, at det må gøres anderledes. Det skyldes, at jeg havde en elev, der ikke kunne finde ud af at dividere. Og så satte jeg mig altså ned og tænkte, det må kunne gøres anderledes. Og hvad var det så, du fandt på? Jamen, så brugte jeg nogle ting, som vi brugte i klassen. Noget med, at man kan jo dividere på en anden måde. Jeg fandt så på, at hvis nu vi sætter 4 derop... Det er det, vi skal dividere med? Ja. Vi dividerer med 4, og vi dividerer 576. Jeg kalder det lodret division, fordi jeg skriver tallet lodret. Ja. Ja. Så prøver jeg at se, hvis nu vi siger, hvor mange gange går 4 op i 5? 1 gang. 1 gang. Og hvad er der til rest? 1. Den sætter vi foran det næste tal. Ja. 4 op i 17? Ja, det er jo så 4 gange. Det er 4 gange. Og hvad er der til rest? 1, for det er jo 16. Den sætter vi der. 4 op i 16? Det er 4. Det er 4. Så har vi resultatet der. Og på en eller anden måde, så er det meget nemmere at gå til jer. Hvad skyldes det? Er det, fordi det er mere overskueligt, eller... Altså, ja. Det ser jo nemmere ud også. Det er mere overskueligt. Altså, så er der også sådan pænere. Og der er 2 ting, du skal have. Hvor mange gange går du op, og hvad er der til rest? Og hvis vi kigger lige lynhurtigt på det her. 4 op i 5 starter vi med. 4 op i 5. Det er det samme. 4 op i 17. 4 op i 17. Ja. Og 4 op i 16. Og 4 op i 16. Altså tallene går igen. Ja. Grundlæggende er det samme. Ja. Men det er bare meget, meget nemmere. Hvordan har dine elever så reageret på den her måde at gøre det på? Jamen, dem jeg har brugt det på, de har jo lært det. Altså, man skal kunne gangetabellerne. Ellers kan man det ikke. Man skal kunne vide, hvor mange gange det går op. Men ellers er det bare, jeg viser det 1 gang, og så, og så sætter de sig i gang. Altså, den her elev, der gik i stå med det der, han sad jo dag efter dag og knoklede og blev mere og mere frustreret. Og i forvejen var han en specialklasseelev, så han havde andre ting at slås med, så det synes jeg ikke, han skrev i division også. Men det kan han godt finde ud af? Det kunne han godt finde ud af, ja. Og det har du så sidenhen lært til mange andre elever på samme måde? Det har jeg lært måde? til mange andre. Altså, nu er jeg jo i udskoling, hedder det. Så det vil sige, at de fleste af dem kan dividere, og så er der ingen grund til at lære dem det her. Hvis de kan noget, så er der ingen grund til at lære dem noget nyt. Men som jeg husker det, så var et af problemerne jo også det her med, at når man skulle lave matematik med sine forældre, så havde man lært det på en måde, og så havde de lært det på en anden måde. Og så sad man jo nærmest der og kom lidt op og skændes, fordi at de prøvede at bruge en metode, man jo faktisk heller ikke forstod. Ja. Så siger du, at hvis nu både forældre og børn gør det på den her måde her, så kommer det til at foregå forholdsvis fredeligt? Det vil jeg gå ud fra, ja. Altså de sms'er og mails, jeg får, og kommentarer inde på YouTube og så videre, de tyder på det. Ja, fordi du nemlig også gjorde, det var, at du lavede det her regnestykke her, og det optog du på en lille video, som du så lagde ud på internettet på netop YouTube. Ja.
Og så skal jeg ellers love for, at det gik amok. Det er noget tid siden, du lavede den, men her i foråret, så tog det fart, og så er den altså blevet delt helt utrolig mange gange, og folk har set den her video. Jeg tror, vi er oppe på 150.000 gange nu, eller sådan. mere end 150. Ja. Hvilke reaktioner får du så fra folk, der ser den her metode? Jamen, de fleste af dem siger tak og genialt, og det var lige det, jeg skulle bruge, og nu kan jeg dividere og så videre. Jeg har også haft kolleger på skolen, der siger, nu kan jeg dividere. Ikke? Altså, så det er noget, der fanger alle. Ja. Og en familiemedlem i Vejle, altså, der fik jeg først en sms fra faren, og så fik jeg en kommentar fra datteren ind på YouTube, ikke? Og begge var ligeglade, ikke? Fordi nu havde han jo en datter, der pludselig ikke var frustreret over division i hvert fald. Så. Men altså, det her, det gik jo nogenlunde pænt op, ikke også? Det var hele tal. Hvad nu, hvis det er et stykke, hvor det ikke går op? Altså, hvis der begynder at komme kommaer? Ja, skal vi ikke prøve? Skal vi prøve? Skal jeg lige viske her? Ja. Så prøver vi igen. Vi kan jo tage næsten det samme, og så sige, at det er 579. 4 op i 5, Ja. det er stadigvæk 1, Ja. og 1 til rest. 4 op i 7, 17. Ja, det er 4 gange. 4, Ja, 1 til rest, 4 op i 19. det kan man jo heller ikke. Det er 16, ikke? Jo, det er 4. Så er 3 til rest. Og hvad så? Jamen 579, det er det samme som 579,00000. Og det her, den her streg, det er kommaet. Og de her nuller, dem sætter du så bare hernede, så mange du nu skal bruge, jeg ved ikke rigtigt. Okay. Men altså, 4 op i 19, eller jo, det er 4, og så er der 3 til rest. 4 op i 30. Det er 28, og det er så... Er det ikke rigtigt? Det var mange gange det. Det er 7, ja. Og 2 til rest. Ja. 4 op i 20. Det er 5. 5, så er vi færdige. Så Og det er så 144,75. Ja. Ja. Og så virker det også der. Og så Morten Resen, han står derovre helt vildt. Jeg forstår det, jeg har aldrig lært. Jeg kan ikke dividere. Det kan jeg nu. Vi tester dig lidt senere, ikke også? Så ser vi, om du har fat i det her. Ja. David, du har jo også en fortid i tegnefilm. Jeg står og tænker på, altså, kan det have noget at gøre med, at du er sådan lidt visuelt orienteret, at den her metode falder dig mere naturligt, eller hvad? Det kan sagtens være. Jeg ved det ikke. Men altså, jeg prøver at bruge min hjerne på alle mulige måder, og alle mulige umulige måder. Altså at tænke lateralt, eller hvad det hedder, kreativt altid. Og jeg tror, det er derfor, jeg finder på. Og så, jeg kalder det lodret division, ikke? Og hvis man kigger på den her år, så er den egentlig også lidt lodret. Der er utrolig mange tal i forhold til. Men det er det med, at jeg skriver tallene lodret, og det er det, der er... Ja. Det er derfor, jeg kalder den lodret. Vi tester Morten Resen lidt senere, og så ser vi, om han stadig kan det. Og hvis han kan det, så er du lykkedes med det i hvert fald. Godt. Du skal tilbage til Billund 8. A. De venter på dig 11.45 til en gang matematik. Vi siger tak for lånet dig. Og skulle du ikke have fanget hele Davids metode her til at lære at dividere lodret, så er det altså bare at finde hans video inde på YouTube. Tak for besøget.